Let's go. And then we will see the Victoria Harbour, maybe this bus. He's just via the central, the central part. Do you know the Victoria Harbour? Victoria Harbour? Yeah, and in LA? in the central. In what? In the central of Hong Kong. No, we have never been in Hong Kong. Oh, so your first time? First time. Yeah, there is a beautiful sight there. My son is living study. Studying in HKU, Hong Kong University. So do you just visit him today? We visit him this week. Okay, okay. Oh. Yeah, so. Have you been in Europe? No. No. I just went in some mainland China. Okay. Yeah. So maybe. Yes. Do you have any recommended food in Copenhagen? Copenhagen? Yeah. It's a beautiful city. Oh, yes. I even in Lots of people from China come. Oh, there. not Chinese. H.C. Andersen. You know that? Hans Christian Andersen. This long time. So It's also, you know Barbie Girl? no. The song Barbie Girl? Go. I'm a Barbie Girl. Oh, Barbie. I'm a Barbie girl. Yeah, that's from Denmark. That's a Danish. Oh my God. Danish music. I didn't know this. And Michael and Sue. Actor. Så har morfar købt en elcykel. Eller købt en elcykel. Har han det? Ja. Nej, Frank har lavet købt en cykel. Jeg tror også, jeg har alt muligt i min wallet. Dejligt. Jeg har det her. Kort. Men når jeg taber her, så tror jeg kun, jeg har... Og så har jeg været bedst. Det er også rejsekort, det bruger jeg også faktisk. Og så har jeg fået 120, det er rigtigt, ja. Men så ligger de bare under den samme, eller hvad? Nej, det er fordi, vi har lagt ind samtidig. Det er det samme automatisering med samme omgang. Det var den løjst her. Næsten søn og søn. Men det er da vildt smart, den kan ligge der, Rasmus. Der er også How about the polar light? Så tror jeg, man kan rejsekort på vej til det rejsekort er bare sådan en app, hvor du skal swipe hver gang. Det fungerer mega dårligt. Det er ret smart det her. Og så vil du kan bruge Octopus til felt. Altså især hvis du bor i Hong Kong, så du ikke til at være vækstgebyr. Så bruger folk bare Octopus til alt. Altså til at betale og Jeg synes også, den anden der Revolut, det er også smart. Den onboarding på den var bare meget bestemt. Ja, det kan godt være. Det kan jeg ikke huske, hvad det var. Jeg tror, ja. Men man gør det gerne for ikke at betale gebyr. Så er der 0% gebyr. Det er på den på hvert fald. Revolut? Ja, det er sådan lidt på noget kurs. Nej, kursen var fint. Nej, du får minimums vækstkurs. Would you go to the Hong Kong Disneyland? No, we're not going there. I would like to recommend it. Yeah. Although it's the smallest Disneyland in we have been in the US Disneyland. Oh, the California one. Yes, and we have been in Paris also. Oh, Paris. Okay. So we're not going here. The Hong Kong Disneyland, although it's the smallest one, but there's the first frozen food park. I think you should have an experience in that. What a good place of Hong Kong. Så betaler man 1,5% på alt, man køber. Så bruger jeg Hong Kong. Man skal ind i appen for at fylde på det. Ja, så du kan godt se det til, du der. Ja, du ser selv, det er meget fedt, at man kan se det. Man kan også godt kunne overtrække en lille bit smule. Do you ever have a second decker bus like this? Do you ever try like the second decker bus? Second deck, yes. Yeah. Yes, we have tried that before. Oh, in London? In London, yes. Oh. We have been in London, yeah.
det samme. Det er kun ikke Danmark, de kommer fra. This might be a special things in Hong Kong. Is that special? Is that special? Yeah, also, in many countries they have second decker buses for safety, but it's have the second decker buses is also in, it's just driving right side. In China, mainland they drive in left side, just colonized by the UK. Do you know when it returned to China? What? The Hong Kong is. Do you know when the Hong Kong is just returned by the UK? But is it 10 years ago like that? 1997. 1997. Yes. And then but the driving side is still right. So like this. Okay, ja. Hvad har man ikke? Hvad? Hvad har man ikke? Ytringsfrihed. Det har man ikke. Nej, Quite special. altså vi har sådan... Also the bus is also made in UK. Snakker med folk, det er meget sådan... Yeah. Det står ikke noget for almindelige mennesker, det står noget for institutioner. Remember. Are you born in Hong Kong? Yeah, I'm born in Hong Kong. So you are in Hong Kong? Yeah. You're more Hong Kong than China? Yes, Hong Kong. Shit, man. Hold op, prøv at se derovre. Prøv at se til højre. Det der det er en lille by, som bare sådan, altså ligger ude i luften. Men en forstand, fordi mig og Just, vi landede ud her i sommer, så der blev vi enige om, at det kan ikke være Hong Kong. Nej, det snakker vi om. Jo, det er Hong Kong, men det er ikke det er sådan et område, der ligger ude i landet. Det snakker vi nemlig Men om. vi skal bo den modsatte side af, hvor du bor, ikke, Rasmus? Altså, Ja, det kan du godt sige. Men altså, det er fordi, vi bor på Hong Kong Island. Altså, Hong Kong ligger både på en ø og så ligger på fastlandet. På to sider. Over på øen, det er sådan ligesom det, der er det fede. Altså, det er der, hvor der sådan er, altså Central kalder man det, og der er sådan, der er et Soho-område med masser af restauranter og caféer, og det er ligesom der, hvor byttet det smuldrer. Hvorimod over for Kowloon hedder det så fastland, og der er det sådan mere lokale, der bor og sådan. okay. Det har været, altså det har virkelig været en god flyver. Jeg er helt i chok over, hvor godt den lå. Den lå perfekt. God for det meste. Men altså, det kan du får alt. Du får bedste mad, du får den bedste burger, du har fået i år, du får vanvittig god pizza. Jeg behøver ikke lige noget lokalt. Du kan få god lokal mad, du kan også få noget, der er meget spændende. Og så er der masser af pakistanere, og så er der også ret meget pakistanere. Der er bare stort mindretal af pakistanere. Jeg tror, de har taget til at arbejde med. Jeg skal prøve alt det lokale. Hvad er lokal mad her, Rasmus? Man får meget, det er meget sådan noget, de har meget sådan Peking duck. Ja, Eller sådan en er det ikke lækkert? Peking, altså det synes jeg lød sygt lækkert. Altså, men du får også, altså, du spiser også alt på det. Altså, du får serveret sådan halsrøret og hovedet. Det hænger, så hænger de sådan op i vinduerne fra restauranten. Det er sådan meget traditionelt mad at få de der sådan på forskellige måder. Og så får de også meget ris med æg. Og så sådan et spejlæg eller en form for scrambled eggs, og så med sådan forskellige proteiner og sådan pork, altså sådan roast pork, og også store ting. Det er også ret lækkert, det smager ret godt. For meget gris og meget and. Jeg sad lige og kiggede på det. Det minder ikke om Kina rigtigt, altså de spiser også fødder og sådan men de spiser med bestik. Men det er begrænset, altså det er ikke jeg vil ikke sige, altså det minder ikke om Kina på samme, altså det gør det jo lidt, men ikke. Men ved du det, for du har jo ikke rigtig været i Kina? Ja, vi har været i Kina, eller vi har lidt i Kina. Vi har en dag i Kina. Men altså, jeg var ikke i tvivl om, hvad forskellen var, da vi så var der bag en hel dag. Altså, Okay. Det er meget anderledes i Kina. Det er meget klammer i Kina, og i hvert fald Shenzhen, hvor vi var. Ja. Det svarer nok ikke til. Skal I til det der... vi har jo fået en international fra Kina, som ikke kan snakke et ord engelsk. Og han er fra den der by, den der starter med W. Ja. Den der, hvor corona kommer fra. Ja. Det er med Brunei også. Er det? Ja. Er det sådan en stor by? Altså, der er jeg tror, du bor 15-20 millioner. Hold da op. Det er gæt, jeg ved det. Men Rasmus, I havde ikke planer om at skulle til Shanghai for eksempel eller sådan noget? Nej, jeg har ikke rigtig lyst til det. Nej, jeg har ikke lyst til at tage til Kina. Jo, der er mange af de andre, der har. Altså, jeg har faktisk... Ja, jeg kan sætte mig over til nogen for hinanden. Altså, jeg har slet ikke været udtryk i forhold til tyveri, fordi de får 10 års fængsel. De får 10 år ind og så det er sådan, der er ingen, der tør stige. Der var jo en på vores universitet, der var sådan en skrækhistorie, de fortalte i starten. Vi havde sådan nogle oplæg i starten, hvor de fortalte om, hvad man skulle gøre, og hvad man ikke skulle gøre. Fordi folk er så unge og sådan noget, og så var det sådan noget, hvor hårdt blev du stået til ting og sådan noget. Så var det sådan noget med, nogle ting, det var sådan en løftet pegefinger, det var sådan, det skulle du gøre igen, for eksempel ryge cigaret. Der var ikke noget øl på skolen og sådan. Og så var der nogle ting, som var sådan
uacceptabelt, hvor de ikke kunne bare, hvor de skulle gøre noget ved det. Og så fortalte de sådan en historie med 3 indere, eller sådan. Nej, jo, 3 indere, der blev opdaget i at ryge weed, hvor de sådan, så måtte de vælge til politiet, og så kørte der ligesom en retssag. Og så 2 af dem, de fik sådan en voldsomt stor bøde, og så den tredje, ham der ligesom var ligesom ansvarlig for ham, der havde købt det, han var bare i fængsel. Og han var sådan en helt vildt studerende. Han kom ind og sidde sådan et halvandet år. Nej! For at ryge det? Ja. Okay. Altså, så de tager det også seriøst. Altså, det er sådan... Ja. Det er voldsomt. Men altså, det er også bare de regler, så må man acceptere det. Altså, Ja. det må man sætte sig ind i, når man kommer til et land. Ja. Altså, 100%. det kan man jo ikke... Det kan man forstå. Ja. Men altså, der er mange af de andre, der har rejst til Kina, og der er også nogen, der er der lige nu. I forskellige byer, både i Beijing og i Shanghai. Ja. Og Altså, jeg gad godt op til Beijing og se muren og ja, de der det ting. var også det eneste, jeg gad. Muren og så pladsen deroppe. Jeg har ikke så meget lyst til det til Kina. Altså, Rasmus, du havde over til lige over at se muren. Jeg var til Det har møde. ikke tid til. Jeg var til møde i går med min chef Billy, ikke også? Og vi har en fremlæggelse fra 7:30 til klokken 9:30, ikke også, med PowerPoint, bla bla bla. Og så da jeg midt i det, så siger han så, at han havde jo hørt, at jeg har ferie nu her, siger han så til mig. Ja, så sagde jeg så, og jeg skal jo til Hongkong, har jeg hørt. Jeg ved ikke, hvad der har fortalt ham det. Så siger han så, at der var kun 2 timer fly fra, hvor han var, så jeg kunne komme og besøge ham, siger han så. Hvor er han? Jeg bor i Shanghai. Jeg bor i Shanghai. Jeg tror, Shanghai skulle være mindre end Hongkong. Det skulle være vanvittigt fedt også. Ja. Jeg tror, det er nok den by, der har vi ikke det? Nej, det er Shanghai. Vi har aldrig været i Kina. Hvorfor har jeg været i Shanghai? Altså... Nej, de har været i Beijing. Jeg var da jeg var lidt rystet over, hvor der er så mange kameraer overalt, og der er så meget politi, og det er hele tiden sådan noget ansigtsgenkendelse, og der er kameraer overalt. Ja, det har jeg glædet mig til at se. Det er der ikke her. Okay. Jamen, det er fuldstændig lufthavn. Men i Kina, i Shenzhen, jeg har simpelthen lyst til at være der. Jeg synes, det er for overvåget. Det er sådan helt voldsomt. Der er kameraer overalt. Der er kæmpe kameraer på gaden. Og det er nogle, de drejer efter, hvor han er. Selvfølgelig på det. Det føles ikke. Det er sjovt. Ja, det er, der ligger Macau, ligger lige herovre, kender du det? Det er også sådan, det billede af Hongkong, det er også et land, men ejet af Kina, tidligere portugisisk koloni, så kæmpe casino-koloni. Det er noget med noget med 20, ikke nu så meget, det var en eller anden vanvittig høj procent, det der alt sådan casino, det der hele verden, der er lavet derovre. Meget større Las Vegas. Jeg var over i sidste uge derovre, faktisk. Der tager man så, fra den der, det sted, vi lige holdt, der tager man så bussen over, eller færgen over. Hedder det Kowloon, eller hvad? Kowloon, det er fastlandet i Hongkong. Det derovre, det hedder Macau. Det derovre? Nej, altså det der... Nå, den der ø, ja. Nej, det er faktisk ikke en ø, det er bare Kowloon. Ja. Det er sjovt, det er sådan der dobbeltdækkerbusser. Hvorfor går der ikke et tog eller sådan noget? Det gør det også, den er meget dyrere, og den tager ikke specielt meget. Den er ikke så meget hurtigere. Den er 20 minutter hurtigere. Okay. Så kører den 20 minutter. Så lang tid i... Så kører den en lille time, tror jeg. Har du også gjort det? Ja. Jamen, det er 45 minutter. Nå, så går der sådan hurtigt tog eller hvad? Ja, så går der sådan en metro, det tager nok 35. Men det koster 130 $100, så den koster 40. Ja, og så tager man Så den her. man gider ikke rigtig tage den der. Men det var sjovt, det er sådan en dobbeltdækkerbus ind til en storby. Sådan. De kører overalt, der er en dobbeltdækkerbus. Er det fordi det er vand, det der ude, Rasmus, eller hvad? Kører vi over vand nu, det derovre, der er helt fuldstændig... Ja, jeg tror, vi kommer over. Nå, jeg kan godt se vand nu hernede. Hold op, ja, vi tager over vandet nu her. Ja. Så er der bjerge over bagved, eller hvad? Ja, så er der bjerge. Og så bag bjergene ligger byen. Okay, bag ved bjergene ligger byen. Det er kun en havneby, det her. Det er her mennesker, der bor, eller hvad? Ja, jeg tror faktisk, det er boliger. Boliger, faktisk. Boliger, ja. Hold da, lige tæt, hva'? Hvor stor er Hongkong? Ingen indbygger, eller hvad? Ja. Jeg ved faktisk ikke, det er 8 millioner. Så det er faktisk ikke så meget. Ej, det er da ikke vildt. Nej, det er ikke så meget. For Hamburg er 5 Men den er ekstremt kompakt. Altså, den ligger på et mega lille areal. Ja. Det er meget lille. Du kan meget komme rundt i byen. Altså, det tager ingen tid at komme rundt i byen. Hvordan har din... Men så ligger Shenzhen lige ved siden af, der bor der 18 millioner. Den ligger jo 20 minutter i tog. Men det
er sjovt, for man kender Hongkong, men man kender ikke Shenzhen. Ej, men altså, kender du for eksempel den by, der hedder Guangzhou? Nej. Altså, der bor 32 millioner. Hvorfor er der nogle byer, man kender? Det er fordi, de der kinesiske byer, de bare buldrer derud af, og altså, de bliver ikke præsenteret sådan i medier, og altså, man har aldrig hørt om det før. Hvorfor er det, man hører om Hongkong så? Jamen, det tror jeg, det er sådan en tidligere politisk økonomi, internationalt ekspert hotspot. Ja. Men i Kina er det jo kun Shanghai og hvad hedder det nu? Beijing og Hongkong. Beijing. Ja, man kender. Man kender også Hongkong. Der ligger mange af de der byer, som bare sådan, altså Wuhan og Guangzhou og Shenzhen. Ja. 3 sådan kæmpe store byer, som man bare ikke aner ikke. Var der noget at se der så i Shenzhen? Overhovedet ikke. Altså det var bare store bygninger og ja, det var sådan lidt. Der var ikke noget særligt. Nej, specielt. Altså, det var bare sådan store, flotte glasbygninger og lidt, men det er jo sådan de kendte teknologi. Altså det er der sådan billigt teknologi. Så man kan købe sådan alt muligt kopi-teknologi og skram og droner. Det der, hvis I kender det der dronefirma, der hedder DJI, som er verdens største dronefirma. De er sådan verdensførende inden for droner, de ligger i Shenzhen. De startede faktisk med, de gik på det universitet, jeg går på, og så droppede det ud. Og så lavede de det der DJI i 2012. Okay. Det ligger i Shenzhen, og så er der sådan alle mulige andre virksomheder, der laver droner og sådan noget, og alle mulige kopi. Det er meget sådan noget kopi-ting, sådan noget kamera, telefoner og alle mulige sådan ting. Hvordan går det med din roomie? Det går fint nok. Snakker I sammen? Ikke rigtigt. Nej. Så I sover bare ved siden af hinanden? Ja, så sådan, ja. Hvad med mad? Bruger du køkkenet lidt, eller? Nej, ikke rigtigt. Jeg spiser mest bare det mad, der er på. Det er jo lidt på morgenmad, der er det, så laver jeg havregrød. Ja. Med peanutbutter. Ja. Og så spiser vi bare et eller andet på skolen i kantinen. Ja. Vi tager simpelthen lige den her rute herovre, hvor vi overhovedet ikke skal være. Nej, Vi kan ikke derovre. Kan I se byen af landet, eller hvad? Jeg kunne ikke, altså... Vi så også i den forkerte side. vi ser med vandet. Vi ser vandet. Alle øerne så vi. Nå, Alle små øer. ja, I fik... Det er sådan lidt mærkeligt, nogle gange, jeg tror, man flyver ind på 2 forskellige måder. Hvis nogle gange, når vi er landet, så har vi fået sådan hele byen skyline. Det kan også være, det bare var den Jeg så på kortet, der kom flyver, så var det ud over vandet, så skøjte det ind, så kom den sådan, så den kom ikke ind fra den rigtige side, men der ud over vandet for at komme ind. Og så har du så den midte, hun sad og kiggede. Nå, I sad i midten? Nej, men jeg sad jo til midtergangen. Kylde, hun er selvfølgelig roden. Selvfølgelig roden. Du havde roden på det andet. Hun sidder og kigger på vandsiden. Selvfølgelig roden, for du sagde, du gerne ville sidde ned. Der var, da vi landede fra... Du kan ikke se et fly. Nej, okay. Nej, det er også lidt specielt, når man lander på en ø. Da jeg landede fra... hvor var det? Det var nok, da vi var i Filippinerne, eller sådan noget. Ja, der var faktisk fint, at vi landede her. Der lige inden vi landede, 2 timer inden, der var der jo fly, der styrtede. Nej. I lufthavnen. Nej. Et cargofly, jo. Det landede, men så kunne det ikke nå at bremse. Så det kørte ud over den der ø og kørte ned i landet. Nej. Og så, der skete så ikke, det var sådan en cargofly, så der sad kun 4 personer i det. Der skete ikke noget men helt tilfældigvis og uheldigvis, så kører der så en bil forbi med personale, hvor det her fly så brager ind i, og begge to de dør. Det kører simpelthen hen over den der bil, der kørte tværs af landingsbanen, fordi den kørte ud med nogle varer eller sådan noget. Og så lå hele flyveren været i vandet. Ja. Ej, det var ret vildt. Og det fik jeg at vide, hvornår? Hvad? Hvornår fik I det at vide? Da I sad i flyet? Lige inden vi skulle til lidt, så sad jeg bare til TV2-nyheder, og så kom det lige op øverst, at der var et fly, der havde styrtet i Hongkong. Okay. Men det var også lidt poppet bare lige op. Og så det var ikke rigtig historie. Ja, det er sikkert sådan en nyhed, der er der i kvarter. Og så Ja, det er bare sådan, ja, det er sådan en seneste nyt. Ja. Hvad med Sofie? Kunne hun godt få fri der fra hendes skole også, der var op og besøge dig? De havde fri, de havde spring break. Hvor mange breaks har de? Jeg tror, det er det eneste break. Og de havde også break, da de kom op, da de var på... Ja, det var fordi, de havde deres sommerfag. De havde sådan et sommerkursus. Nå, okay. Og så havde de efter sommerkurset, og inden semesteret startede, der havde de færdig. Nå, okay. Det passer meget fint, at det lige... Ja. Der kan se, der kører toget. Hvad sagde hun om Hongkong så? Jeg tror faktisk, hun synes, det var federe, når hun regner med. Jeg synes også, i starten der var jeg sådan lidt... Jeg vidste ikke helt, hvad jeg synes sådan en by. Men sådan vokser det på mig i tiden. Så synes jeg, den er ret fed faktisk. Ja. Men det var også det, der var så varmt, der man kunne ud og gå i byen.
Så der var jo altså 32 grader, og så var der så fugtigt, man slet ikke ud af hverdagen. Det er et godt tidspunkt, vi er her på. Ja, der er blevet, altså de sidste måneder, der er blevet meget køligere, end der var. De melder også helt ned til 16 grader, ja. Ja, det er også det koldeste, der har været. Ja, for søren, vi får lige en kold uge. Men jeg tror, det er vendt lidt. Er det ikke nu både søndag og mandag ser varmt, ser sol ud. Ja, søndag og mandag. Og fredag og lørdag, tror jeg også. Ja. Men jeg tror midt på ugen, så tror jeg godt, det bliver lidt koldt. Men altså, så skal man også se byen jo, altså. Ja. Uden at... Er det sådan, at du tænker, du skal tilbage hertil, agtigt? Nej, det tror jeg ikke. Det tror du ikke? Nej, det tror jeg ikke. Men altså, i hele dit liv, tror du ikke, hvis du skal tilbage og se, der er jeg boet et halvt år? Det kan godt være, det er ikke tænkt over. Nej. Så skulle det være bare lige for en weekend. Hvad med de her andre studerende, I har i forhold til? Hvad med deres niveauer i forhold til jeres i Danmark? Er det noget af det samme, eller hvad? There is also this Hong Kong Disneyland. Disneyland. Yeah, inside Disneyland. there. Inside there. Jeg vil gerne have, at vi skal til Disneyland. Just turn inside then. Det kan vi ikke til, tror jeg. A little Okay. bit. Yeah. But you can't see nej, det skal vi ikke. see the road. Disney, de har jo... Altså, Hongkongs regering har fuldstændig... altså, Disneyland Resort. lavet den værste aftale med Disney nogensinde. Det der Disneyland. Disney, de har fuldstændig taget røven på med deres aftale, hvor Hongkong var sådan en gang, hvor Hongkong var sådan ikke sådan en mega populær by. Og så er Disney sådan gået rundt til forskellige byer i Asien, sådan spurgt sådan, og de lukkede Disneyland, og så er de gået frem og tilbage og sagt sådan, nu får vi den her aftale i Shanghai, det kan ikke gøre Hongkong. Så er de gået til Shanghai og sådan rundt. Og så er det endt med, at Hongkong, de har finansieret hele byggeriet af Disneyland, overfinansieret en metrolinje derud. Og så får de kun 5% af det årlige overskud. Så Disney får bygget en fuldstændig gratis park, og får bygget metrolinje derud, og så skal de bare give 5% af overskuddet hvert år. Og det er blevet kaldt en af de, vi har sådan en underviser, vi har sådan en fælles en negotiation, og han underviser altid i den her forhandlingsproces, fordi det er en af verdenshistoriens, eller det er det dårligste nogensinde i Asien, sådan aftaler, man har lavet fra en regerings. Han underviser i sådan en skrækscenarie. Er han herudefra? Nej, han er fra USA. Okay, han er fra USA. Ja, men han har boet herude i 30 år snart. Okay, så han kan godt sige det. Ja, altså det kan han godt. Har I nogle undervisere, der ikke rigtig kan til, altså der er meget sådan, altså der er ikke fra Hongkong? Der ikke er fra Hongkong? Nej, der er fra Hongkong. Ja. Jeg har 2. Men jeg ved faktisk ikke, om det er Kina eller Hongkong, det er faktisk en tvivl om. Men er de meget åbne, eller hvad? Fortæl det var sådan, hvem de er. Hvad? Er de meget åbne over deres liv og deres ting, altså, eller hvad? Underviserne? Ja. Ja, altså det er som om, at de ved godt, at man er udvekslingsstuderende, der er meget meget ligesom. Man ved godt, at man er sådan også for at opleve byen og for at rejse lidt og sådan noget. Ja. Altså de går ikke rigtig så meget op i sådan også. Nej. Kender de en, eller hvad kan man sige? Og man kender det, altså de samme lærer, I har? Ja. Okay. Ja, man har mere sådan et forhold til det. Det er lidt gymnasieagtigt. Ja. Det er sådan lidt mere, hvis man nu var 40-50 mennesker i gymnasieklasse. Ja. Så man kan godt, hvis man vil, så kan man godt få et forhold til underviseren. Ja. Men det vil man ikke. Nogen vil gerne, hvis man gerne vil have en høj karakter måske. Men er der ikke også et Disneyland i Shanghai? Det tror jeg så kun, der er kommet efterfølgende i nogle af de der andre byer. Men det er bare fordi, at Hongkong var bare sådan mega desperate, fordi de gerne ville have mange, de ville gerne blive kendt i verden som en stor by, man tog til, og sådan, det gik jo bare mega dårligt med arbejdsløshed, de var mega høj arbejdsløshed, så de ville gerne have folk i arbejde, og sådan, så de var bare ekstremt skrøbelige i den her forhandlingsproces, og så endte de bare her. Det er fuldstændig taget røv af Disney. Men jeg tror også, at Disneyland kan få mange turister til. Hvad? Jeg tror også, at Disneyland kan få mange Jeg vidste turister ikke, der var et Disneyland i Hongkong. Nej, det vidste jeg ikke. Nej, det kan nok få mange... Hvor er der Legoland henne egentlig? Der ligger sådan et Lego Discover inde i byen faktisk. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har gået forbi nogle gange. Det ligner sådan noget, eller det der noget, der er bygget i Billund, hvor man kan se, hvordan Lego House. Hvor man kan se, hvordan laver de Lego-klodser og det der. Det er da meget fedt. Det er sådan noget Lego Discovery og Lego Discover. Hvor de kan hurtigt på bussen, de der tog. De lukker simpelthen døren med det samme igen. Altså, man skal stå og vifte med armen, før bussen stopper. Ja, det gør han også her. Det er så drøner bare forbi. Man skal
opmærksom. Har du prøvet at vandre på vis? Nej, men jeg har prøvet, at jeg sådan skulle nærmest på vejen, i stedet for at stoppe. Måske ikke på min tal, så det er ikke. Ja, De ligger der meter nedenunder, eller hvad? Ja. Hold da op, der er også mange tasker nu. Ja. Det ligger også der. Der er vildt, altså. Der er faktisk mange mennesker i bussen. Du kan se bag sig. Der er faktisk proppet. Er vi? Nej, jeg troede, jeg følte, vi var sådan lidt sådan, åh, man skal jo ikke Vi starter også bare med at gå hen, og så tror jeg, der kommer mange efter. Man kan tage lidt forskellige busser, så jeg tror måske også, folk de har taget det, når de kommer. Vi kom et ret godt tidspunkt. Eller, men det her, det er vores, eller hvad? Det var spotter. Ej, sikkert en bro. Det er det nemmeste for os. Okay, derovre til byen. Ja, det kan det være. Over til Kolbun. Nej, ja, over til Kolbun, ja. Prøv lige at se derovre. The bridge. Nå, det er så Hongkong derovre. Ja, det er... Signature bridge of Hong Kong. Tengma Bridge. Okay. That's a signature. Jeg tror, det er over til Kolbun. Yeah. Do you live in the city? Yes. In the here? Yeah, I'm Hong Kong people. Where do you live? Ja, det tror jeg. In North Point. What? How should I say it? Let me organize it. Ja, det er rigtigt. Just like Jeg kan se den der, sådan en lille i det. I only hit all this. It's a non-tourist Det area. ligner ikke Okay. States meget. Men det gør det ikke. So it's a long way out of Yeah. It's just you know, Også of course Hong in a Kong. house eller or in Det er ikke bygget derovre. Normally flats like this. like this, okay. Yeah. Ja, der er også noget beboelse der. Det ligner jo, altså det ser fuldstændig forfærdeligt ud, når det er boligbygning, de bor i. Og så koster lejlighederne bare, A altså, lovely view of 10 Hong millioner, Kong. så ligner det So bare sådan. Yeah. how it's how's the sizes of the Yeah, it's the second longest. Er det rigtigt? Men med hensyn til boligpriser, så er det vildt dyrt. Der er utroligt mange kinesiske store kapitalfonde, der bare har købt op i Yeah, byen. it's just described right here. Og så fordi de ikke rigtig udvider byen, fordi der er sådan, det er jo en jungle og sådan omkring, så de er ikke rigtig glade, de går bare opad. det er en Ekstremt dyrt ord. A suspension bridge. Second det er en longest. meget, meget lang en, siger han. Altså broen. Og den er lang, siger han. Det kan vi da se, altså. Og det er den alligevel. Det var sjovt at vide, hvor han boede her. Jeg har ikke spurgt ham. Han boede, hvor der ikke er lidt ude. Altså, The night view is also is the signature of Hong Kong. what? The night view is the most signature of here. The night view. Han filmer hele samtalen. Yeah, you will see why I just say it like this. You will see it later. Let me explain. Nå, er det måske derfor, han filmer lige? Så jeg kan forstå, hvad de siger. Ja. Nej, det gjorde med det samme, jeg tror, det er naturen. Ja. Det er meget typisk for folk, der sådan har autisme, godt lide lastbiler og busser. Nej, men det gør de ikke bare meget det i det, eller? Jeg tror bare, de er sådan. Nej, det tror jeg ikke. Han vil ikke snakke med folk på den måde. Nej, det er rigtigt. Er der ikke nogen ret stilet folk, der bor i Hongkong? Stilet. Ja. Ja, Asian-stilet. Der er ret mange vestlige sådan, modeller, tror jeg. Ja. Jeg tror, der er et stort marked for det. Det er mange penge. Hvad med, jeg kan godt se, at der er også nogle vestlige lignende, fordi der har været koloni herovre, så man har også en anden form, altså det ikke kun er sort, hvad man siger, eller kineser. Kun sorte. Nej, men altså, asiater. Der er utrolig mange sådan, expats. Nej. Altså, hvis man går i nogle bestemte områder, så er der næsten kun sådan australier og britter, Ja. altså, som arbejder her. Ja, præcis. For eksempel, når vi skal til hestevedløb på onsdag. Hvad skal vi til? Hestevedløb. Nej, hvor grineren. Ja. Hvorfor skal vi det? Først det er sjovt. Altså herinde i Hongkong? Jamen, vi bor lige ved siden af banen. Nej, hvor Hver grineren. onsdag så er der hestevedløb. Fordi det er, Ej, hvor sjovt. det er skørt, det er ulovligt at gamble i Hongkong. Men så hestevedløb, det må man godt gøre. Så alle, der gambler i hele byen, de gambler på hestevedløb. No, Så det der, den her virksomhed, som er en eller anden non-profit virksomhed, som donerer til overskud til byen, de omsætter for sådan absurd mange penge hver onsdag. Det er sådan noget, over 100 millioner, der bliver omsat for hver onsdag. Fordi folk de bare sidder og better, fordi de må ikke vente på andet hele ugen. Så de må kun vente der onsdag. Og så kommer der sådan nogle businessfolk og spillere, og så mødes de der og sådan noget. Det er typisk nogle europæere eller vestlændinge.
Kun om onsdagen? Ja, kun om onsdagen. Der er også sjovt. Må man heller ikke sådan gamble, hvis det er, man sådan er... altså for eksempel sådan dig? Nej. Vi fik en vide i starten, at vi måtte ikke spille poker i vores hall. Vi må ikke spille om penge. Vi må ikke spille om penge. Shit. Så skulle vi gå udenfor, og sidde udenfor på en bænk, og så var det sådan bare ansvar. What? Jamen, det er fint, at de siger det. Altså. Ja, det der er så meget fedt, det er, at det der hestevedløb, der er alt overskud, det går bare sådan til at bygge ting i byen. Så de bygger, for eksempel bygget et af vores halls, universitetet er sponsoreret, altså der er Jockey Hall, eller Jockey Foundation hedder den der virksomhed. Og de laver bare sådan en kæmpe overskud hver år, og så donerer de bare til byen, så bygger de sådan forskellige sportsanlæg eller aktivitetscentre og sådan alt muligt. Ej, hvor sindssygt. I stedet for, at der bare er nogen, der sådan tjener de der penge her på gambling. Det er sjovt, at den her by ligger bare midt i sådan en altså, hvor der er træer og bjerge og... Ja, jungle. Vi er på vej til hotel. Ja. Er det langt væk fra universitetet? Ja, cirka... Det er cirka en lille time i offentlig. Hvor har du din bagage hen, Rasmus? Det er på hotellet. Og det er på hotellet? Ja, men jeg skal kun i skole på tirsdag. Hvorfor det? Fordi jeg bare holder fri. Nej, det kan du da ikke sige. Det er åbenbart, så kan man godt. Kan du godt det? Ja. Hvad er det? Det er ikke, altså... Jeg har bestået for alle de her fag allerede nu. Okay. Man skal bare... Ja, og det er sådan, der er ikke rigtig så meget til for at bestå. Og vi får bare overført til bestået, ikke bestået. Vi får ikke karakterer for vores fag. Okay. Så næste uge, der holder du også fri, ikke også? Nej, næste uge så rejser jeg onsdag aften. Så holder jeg... Altså, jeg holder fri som udgangspunkt altid hver torsdag. Det gør jeg altid. Hvorfor? Ja. Det er fordi, der behøver man ikke noget. Det er ligegyldigt. Og så er der nogle ting, når man skal. Hvis det er onsdag, så har jeg egentlig udbytte på onsdag. Men så har jeg, der er så pjekket én gang i forvejen. Og så pjekker jeg så lige igen nu. Fordi så har jeg pjekket 2 gange i alt. Og så gør det ikke så meget. Jeg tror, jeg pjekker 2 gange. Jeg har ikke det. Men hvor ved man fra, at det ikke gør noget så? Er det bare så, man ved? Det kan man sådan se, hvad man skal få karakter for. Så for eksempel til det fag om onsdagen, så 20% af mine karakterer, den bliver givet ud fra, hvor meget jeg dukker op til timen. Okay. Hvis jeg dukker op 100% af alle undervisningstimer, så får jeg 20 point, som så er 20% af min samlede karakter. Okay. Hvis jeg dukker op... There's a concept Det in er a så beer. havn, kæmpe stor industrihavn. Hold da kæft. Altså meget større, end man har set før. Ja. Vildt. Kæmpe industrihavn. Ja. Nå, så får man det? Ja, så hvis jeg så pjekker 2 gange hele semester, så får jeg måske 5 eller 10 point i stedet for 20. Ja. Eller et eller andet. Og så vil jeg bare sige, at det bare trækker ned i min samlede karakter, men så kan jeg jo så få point på andre ting. Men så kræver det, at de andre ting er gode så? Ja. Og det er ikke så, eller hvad? Ja, det tror jeg. Prøver du, hvor ved vi? Jamen så for eksempel, så skal vi holde en fremlæggelse, så får man 2 point. Ja, så skal man sådan... Så er der nogle andre ting. Så det er alle mulige forskellige ting, man skal få point for. Det vil sige, at det kan godt betale sig for gode ting med de andre, fordi så kan man holde lidt fri. Ja, men det er også bare sådan, i sidste ende, så skal vi bare have sådan en bestå karakter. Og hvor mange procent er det så? Look at right here. There's the Victoria Harbour just right here. What? Det er jo helt vildt. Mor, der troede han, du svarede på noget. Nå. Altså et af mine fag, jeg har, der kan man bestå faget ved i løbet af semesteret 8 gange og række hånden op og sige noget brugbart. Så får man 20 point, og så får man 10 bonuspoint for at have gjort det 8 gange. Så man får 30 point, og så er man bestået for. Så han skriver ned, hver gang du siger noget produktivt? Altså, så får man sådan en seddel, hvor man selv skal skrive ned, hvad man sagde, eller hvad man stiller et spørgsmål, og så bliver det godkendt af vores underviser efter timen. Nej. Og så kan man så hver time, der kan man så få maks 2 point, eller det er så 5 point, 2 gange. There's the Victoria Harbour right Går here. du så op med det her sted? The Ja, så Victoria Victoria Harbour. Gør du faktisk det så? The Ja, night det view. er nødt til at få sådan noget. Altså, det er bare gratis noget at stå på. Men altså... The most Har du mange Men det er fordi, det er aldrig the most beauty night view of here. så sorterer vi måske ikke så meget i, at folk får en karakter, hvor hernede, altså mange af dem, man snakker med, for eksempel kommunen og sådan noget, de er jo svært ved at få et job. Så hvis de skal have et job, så skal de have en høj karakter. Ellers så kan det godt være svært for dem at finde et job i Kina eller Hongkong. Så kan det være, at de skal gå arbejdsløse noget tid, eller tage et job. Mobiliteten af Skyline. Så det, altså jobben hænger bare slet ikke på træerne, hvor i Danmark, der hænger det bare på træerne fuldstændig. Så der kan du Ja, til få et job. nogen ting, Rasmus. Hvad?
nogen. Mikkel har ikke fået job endnu, for eksempel. Nej, det er jo ikke en kredsen. Ja. Nej. Jo, det er til en kredsen. Nej, han er kredsen, men nu vil han Jeg vil begynde. arbejde i ministeriet, og gerne arbejde i udsmidtet. Men resten, nu vil han begynde ikke at være kredsen mere. Ja, altså det jeg mener med sådan her, altså selvom de ikke er kredsen, altså arbejdsløsheden er jo ekstremt lav i Danmark. Ja, det er siden af kommunen, der er mange store perioder, på grund af Ja. Jamen så, okay, det er så gennem. Altså, Ja, der er måske en Frank sagde, at de skulle fyre 900. Ja, men okay, man har ikke kunnet se det tallet endnu. Nej, det er også det, der var bestået med men det undrer faktisk ikke, at det stadig er rimelig, hvis det ikke er Danmark, fordi der er mange store ude og Nu var også det, altså... Ja, det var sgu Men altså, men herude der er det sådan, altså... Så ikke helt... Ja. Men altså, det, som det altid er, så kommer der mange nye jobs, som andre steder. Og altid så ender der med at snakke, altså Netto, der er flere jobs, der var en over. Er det ikke mærkeligt, så midt i det hele, så der var sådan en lavbyggeri herovre midt i det hele? Ja, det er det. Er det ved havn? Over det navn havn, ja. Men det er altså det er derfor, ligesom, det er nemt for at bestå, men det er svært for dem at få det på plads. Og de betaler jo for uddannelsen, så sådan, de kan ikke bruge det til noget, hvis de ikke har en høj karakter. Det må også være lidt utroligt, at folk altså, har... Jeg siger ikke, har du Lumin, jeg har spurgt dig af, hvordan og hvorledes det foregår i Danmark, eller hvad? Han er så kineser, og der er det faktisk, jeg synes, at Kina har et ret fint system, fordi Kina har lavet det sådan, at jeg mener, det er 10%, de får scholarship af staten. Så han har så fået scholarship. Han har gjort det godt i gymnasiet, men så har han så fået betalt uddannelsen af staten. Og så resten, 90%, de skal så betale cirka 6.000 kroner om året eller per semester for at studere. Det synes jeg egentlig er et meget godt system, at man sådan... Man skal tro, at man snakker i Kina. Jamen, det er svært for dem at jobs ind. Nå, der er simpelthen forskel på, hvad Jeg starter også der har læst, jeg har to, der har læst computer science. De håber bare på at få et job, men så fortalte man sådan, at så spurgte de sådan, at hvem der får job i Danmark, sagde ja, det er ret nemt, det får de fleste. Virkelig, det er det. De havde virkelig svært at få et job, så de var nødt til at tage en PhD for at de var måske gode nok til at få et job. Jeg overrasker også til mig, men det er nok sådan, det var bare sådan der. Jeg kan godt sige, at min chef, der ham der Billy, der han arbejder edderpakke meget. Hele tiden. Ja. De er hele tiden på, og de er så dygtige. Altså, det er helt vildt, men de er bare dygtige på en anden måde, end vi er. Ja. Man kan altid godt forstå din måde at arbejde på. Han er meget europæisk, han rejser rigtig meget i Europa. Han vil gerne ud og rejse hele tiden. Ja, altså har I en afdeling i Kina eller noget? Ja, i Shanghai. Altså er det bare sådan en, Ja, en stor produktion eller noget? Ja, en kæmpe fabrik. I Shanghai? Ja, Sjovt. lidt udenfor. Så shipper I der noget? Noget, der hedder Sidu. Hvad? Noget, der hedder Sidu, lidt udenfor. Er det Sidu eller Shindu? Sidu. Og Sidu, for jeg tror, der er også en stor, jeg kan høre, der måske også Shindu eller Shindu eller Shindu. Ja, det er ikke den udtalelse, Rasmus, men vi har en ret stor fabrik, hvor vi laver, vi laver pumper og ventiler og alt det halløj til det kinesiske marked. Og så har vi også et projekt derude. Altså, jeg synes, det er som om, man ved slet ikke, hvad der sker i Kina, men altså, det er helt vildt, det buller bare derudad. Og man føler... Ja, på nogle områder. Ja, de har stadig det der problem med sådan, at altså, de har jo svært med sådan for 11 år at være førende som revolution. Jo, nogle områder er de selvfølgelig, men altså, når vi ikke er store nok, så Nej, han der Jensen, Mark Jensen. Det ved jeg. Det er en Nvidia. Han der Jensen. Han sagde på sådan en konference, der han sagde, at Kina er jo et julehår efter Ja. Også der kan ikke være mange forskelle for Ja. Også har det der problem med sådan, at hvis man er store nok, så skal de ligesom være sådan delvist eller næsten 100%. Amerikanere er selvfede. Og det dræber bare sådan en produktion. det er jo ikke næsten, at det bare er Nej, det er det. Så der er der laver det. Der er Jack Ma, der var. Og så
sådan noget. Jeg læste på et tidspunkt, der var startet på skolelærer. Nå. Det var så kroppen, det var så Han er ikke stadig. Det var nok tilbage. Han var der stadig en af de bedste. Nej, det er forfærdeligt. Det var den der top 10 dagligvarer. Det var den største. Oracle. Ja. Som er det et stort dataselskab, der ja, det var det måske. Ja, det er det, der er skræmt. Og så har hans handelsplatform, altså Kina, alle bruger Alipay. Alle mennesker i Kina, de bruger en platform, som er statsejet, hvor man kan se alt, hvad man betaler. Og det er ligesom, når du handler. Nej, det er ligesom en rammer, som Nå, også sådan der e-commerce. Men det er jo det, Alibaba er. Altså, Alibaba virksomheden er jo startet som en eBay, Amazon-agtig virksomhed, hvor du kan købe produkter. Alle mulige skræmmeprodukter. Nej, det er ikke skræmme. Det er der også. Altså, det er sådan en joke for gamle spillere fra sådan for 10 år siden. Det er jo sikkert altid, at Alibaba ja, det går man. Alibaba på eBay og så kan noget billigt smart, så kan du købe på Alibaba. Det er sådan en klassiker. Det var datidens tema. Hvor langt er det fra det, og vi skal af bussen her, til vi har hotellet? Cirka 1,5 kilometer. Vi tager lige sådan en sporvogn. Okay. Nu er der super sporvogn, har du set? Ja, vi kører rundt midt ind i byen. Hvor varmt er det om dagen? Shorts eller noget? Ja, det vil sige. I hvert fald i morgen og mandag, så er der med shorts. Jeg vil sige 24 grader fuld sol. Nej, nok ikke fuld sol, men næsten fuld sol. Så om aftenen, så kan man godt lige køre en lang bus. Nej, far vil ikke høre om det. Så har jeg så været op. Altså faktisk, der var lidt panik i torsdags, da vi skulle have boarding pass. Hvorfor? Fordi at jeg kan jo gøre det 24 timer inden, så jeg kommer hjem der, så kunne jeg gøre det fra kl. 5 af. Så kunne jeg ikke komme ind, så tænkte jeg nok, fordi der er så mange derinde, så jeg gik ind der kl. 6. Jeg var ikke startet med at pakke endnu. Så kunne jeg ikke komme ind. Så skrev jeg til Camilla, hun kunne heller ikke finde ud af det. Så sagde jeg, at jeg kunne godt komme ind, og vores fly var derinde, og vores bookingnummer og det hele. Så var der et eller andet nummer, man skulle have. E-ticket-nummer. E-ticket-nummer. Jeg kigger alle mine mails igen. Der var bare overhovedet ikke nogen e-ticket-nummer nogen steder. Shit, tænkte jeg bare vel. Hvad nu? Og jeg roder rundt, og vi prøver alle mulige, både på telefonen og sådan ting. Der går mindst en time i hvert fald med det. Så ringer jeg til firmaet, det bliver jeg jo nødt til. Altså. Så ringer jeg jo til det der Travelers. Nej, Travelers, dem jeg havde booket ved. Så siger han så, jamen det er jo fordi, han havde sendt mig en mail, at de sender en mail, og der kan man booke sine pladser på. Så siger jeg, jamen den havde jeg også fået, sagde jeg så, hvor man kan booke pladser. Men at booke de pladser der, så koster det jo penge at booke. Så ja, hvad havde jeg tænkt mig? Så det koster jo selvfølgelig penge og med pladser, hvis man skulle have seats, siger han så til mig. Så sagde jeg, nej, jeg kan gå ind på Turkish Airlines og booke nogle, og jeg skal ind på Turkish Airlines og booke mig ind, sagde jeg. Så det er det, jeg vil, og jeg mangler det nummer, det du skal give mig, sagde jeg, så, som jeg har booket via jer. Så du skal, jeg mangler at sende den her mail til at du har det nummer der. Så siger han, nej, for jeg mangler ikke mine seats, det hele kunne jeg gøre på deres hjemmeside. Og så kan jeg få seats og det hele, siger han så. Og så skulle vi så betale mellem 200 og 300 kroner per mand per sæde. Så siger jeg til ham, vi er ligeglade, hvor vi sidder henne, så jeg mangler det der nummer der. Så blev hun sådan lidt, så sagde jeg, hvornår sender du det til mig, siger jeg så. Så sagde han, han vil sende et par minutter, så sagde jeg, hvad er dit navn, siger jeg så, jeg kan lige skrive det ned. Så fik jeg hans navn, og så gik der 5 minutter, så fik jeg det. Ikke? Det er en meget fed måde, de sådan at tro på. Nej, men det er da frækt. Ja. For det simpelthen lige tjene nogle penge. Ja, og så gik jeg ind på Turkish Airlines, og så fik jeg selvfølgelig 3 pladser ved siden af hinanden, hvor det ikke var problem. Men det er jo ikke den enkelte. Ja, det er jo ikke den enkelte mands problem. De har også alle mulige forsikringer og ting, man kan købe, og sådan noget service.
Ja, som folk bare køber. Man tror nej, til så mange ting. Ja. Det giver 30 kroner for, at man kan det er fra i 10 år siden. Nu er lige sådan en burger. Det har han aldrig fået. Ja, så købte jeg så bare ud og købte sådan en vogn. Så var de der betalte det bare. Jeg tror 7 gange. Nej til ekstra ting. Nej. Og så var der så til at betale. Er du sikker på, at du ikke lige skal have en? Nej. Det er en fuldstændig helt. Han kan også lige tage det der. Ja. Eller man glemmer at trykke ja. Nej, det kan ikke glemme at trykke ja. Nej, men jeg synes også, det var fragtigt også. Jeg skulle ringe til dem. Altså, hvor mange tror I ringede til dem? Jeg forstår ikke, altså jeg har fået det. Nej, men det ville være vildere jo. Jeg havde fået billetten og det hele. Det er fordi, at der står ligesom i mailen, at du får dit e-ticket-nummer i en anden mail. Og så skal det står der i den mail, man får. Og så er man link, book your seats here, står der så. Og hvis du ikke får denne mail, skal du kontakte os, står der også. Ej, så er det altså bare blive omkøbet måske, eller hvad? Ja, det er ret sikkert, hvad der står. Nej, overhovedet ikke noget med det at gøre, for man kan sagtens få flybilletten, og det er også derfor, jeg ikke synes, det var panik. Og man kan også book seats. Jamen, have billetten. Så får bare til det nye lufthavn. Ja, det er også det. Og man kan book your seats, altså. Han vil jo have en til at booke en seat, det er jo derfor, de kan sende det til en. Ej, der ligger Circle K her også. Ja, det ligger mange steder. Jeg har også prøvet over, det lå i Vietnam. Nej, Vietnam, ja. Der benzinstationen. Nej, det er det ikke nogen steder her i Asia. Det er jo startet en simpel mand. Simpel mand? Ja, det er bare en mand. Der starter bare med en enkelt i det. Tankstation eller ja, jeg tror, er det tankstation? Det er konstruktion til. Dengang jeg læste, der var det... Okay, det er sådan en hånd. Ja, det var Statoil. Du købte ikke Statoil, eller hvad? Så tænkte jeg så lige udefra, at starte som til standard i hvert fald. Har du været på sådan en hop-on, hop-on eller hvad? Hvad? Har du været på sådan nogle af de der hop-on? Nej, det er sporvognene. Ej, hvor er de søde. Det tager ret tit sporvogne. De er ret søde. Ej, de er så søde. Ja. Der er nogle af dem, der er helt fra... There's a tram. Also in Hong Der er nogle af dem, der er helt fuldstændig med til start af 1900-tallet. De fleste er ret nye, men så er der nogle enkelte, der kører rundt, som er sådan nogle, de var ikke en de er bare bevaret, som er sådan noget... Jeg tror, det var næsten at starte af 1900-tallet. De er lidt syge. Får vi komme af? Eller hvad det er, Og vi er på Hong Kong Island nu, kan jeg se. Det står meget. Jamen, det kan lige så godt vælge til. De har ikke nogen intimsfære. De bader og Det er lufthavn. Ja, jeg lægger mærke til hende, der var stoppet foran. Jeg skal vise det sidste, man skal vise... Pas. Så kommer jeg. Så selv det der, hvor der er afstand, det er Og der er en streg også. og så siger jeg, Jeg vendte mig lige op i ham. Og så er det også helt vildt telefoner. Især på skolen. Altså, de bruger telefoner på sådan en helt anden niveau, end vi gør i Danmark. De går simpelthen ned af telefoner, men de kigger slet ikke op. Jeg har set det. Og så nogle gange så stopper de sådan op, der står en foran mig. Så helt vildt. Ej, det er godt hus, det også. Næster. Ej, de er virkelig søde, de her sporvogne. Kan man komme op i nogle af de der højhus fra se, eller hvad? Ja, jeg havde tænkt, at du skulle måske op på en borg. Jeg synes, at du skulle op på en ret moderne tempel. Rooftop. Kan du se den? Sig til det, hvis vi går ned ad Rasmus. Hvis vi til lufthavn igen, skulle altså afsted i god tid. Så jeg kan godt sige tid, at der er masser af mennesker derude. Ja. Den er faktisk godt let at komme i lufthavnen. Ja, så er det meget tæt. Altså, man skal igennem med alt. Jamen, det er som om, de vil skrue op og ned for sådan en kapacitet, fordi hver gang vi havde været derude, så har det taget kvarter fra måske. Jeg tjekker ind til gennem security, helt ud i immigration og alt. Det
Så er der farligt for dig, der synes, det ender med bare sådan Jo, det var ikke så det var 6 år. Det var kort. Jeg søgte ikke til det. Væksten søgte. Det var også man ikke kan sige. Sygt, at det er ikke sådan, at mange podcast. Nej, det er noget andet derovre. Der er altså en pistol i hovedet, og de skyder af med bukser. Ja. Der bliver dræbt på skole, og de bliver dræbt hver dag i forbindelse, der bliver dræbt hver dag. Også der var det der legendariske opgør mellem Vodka og Kobe Junior og den anden klub, hvor hver gang de spiller, så dør der også nogle mennesker. Det går så meget op. Mellem fansene. Der er simpelthen slåskamp med politiet, maskingevær og alt muligt, og hver eneste kamp dør for. Det er ikke som det er Vodka og det der anden klub. Ja. Men der er undergrund, har ikke også, Rasmus, eller hvad? Ja, det er ekstremt effektivt. Ja. Tager du tit den? Ja, hver gang vi ser til styr, så tager vi det. Er det også det i de andre store byer, eller hvad? Kina? Ja. Ja, det vil jeg sige. Altså, vi har kun været i Shenzhen, og der var der metro. Men den er jo også altså, 3 gange stor som den her by. Ja. Dobbelt. Nej, jo, 3 gange stor. Ja, der var 18. Hold da. Det er spillet med dobbelt. Nå, jeg tror, du sagde, der boede 30. Nej, det er den der Guangzhou, Nå, der har jeg ikke været. som man altid ikke kender. Nej, det er sådan, der bor 32 millioner. Er det firmaer der, eller bor folk her? Hvad? Bor folk her, eller er det firmaer? I byen eller hvad? Det her. Altså, Det der, det tror jeg er kontor. det er bare kontoret. Ja, jeg tror, det er kontor. Hold da. Ja, jeg ved faktisk ikke. Men det ligner kontoret. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange bor jeg på. Ja, det tror jeg bare. Det ved vores ven jo nok. Jeg føler også, at jeg har 7,5 millioner. Hvorhen? I Hongkong, 7,5 bor der. hvor Danmarks befolkning bor her. Men den føles... Nej, det er 1,5 millioner mere jo. 1,5 millioner mere, jeg bor 6 i Danmark. Men det er ikke ret stort Jeg område. synes ikke, det er sådan, du kommer ikke i kø. Nej, det er der nogle gange. Jeg tror, det er noget, jeg tror, det er ikke muligt. Hvor er det populært til at spise et sted? Men jeg troede jo myldretiden nu, fordi at folk vil blive fri på arbejde nu. Ja, men det er der også mest, tror jeg. Men det er jo lørdag. Ja, det er lørdag. Selvfølgelig, ja. Det er lørdag. Det er lørdag. De arbejder ikke lørdag, eller hvad? Kontor. Måske det er faktisk kun er fri om søndag. I Kina der er det i hvert fald, at der har de 2 ferier om året. De har det kinesiske... Ja, nej, det er faktisk ikke der, fordi det er fri. Det er snart til juleaften, som er i januar måned. Lige nytåret, og så har de så 1-2 ferier over nytåret. Og så har de fri i oktober, når det er de kinesiske republiks fødselsdag. Og så ellers så har de sådan mega mange helligdage i løbet af året. Det er sådan en dag ad gangen. Men der har I vel også fri i dag? Ja. Har de ikke nogen dage også, de selv kan få fri, eller hvad? Nej, de er ikke selv vælge, når de er fri. Nej. De har kun de der 2 uger, sådan, hvor man har en uge fri. Det er 2 gange, og så har de der sådan, små helligdage en gang imellem, der ligger en liste. Ja. Det er vildt. Ja. Så skal man slet ikke selv kan vælge, om man er fri. Nej. Ja, det kan de ikke. Så alle folk har ferie samtidig, og alle folk er fuldstændig panikket. Fuldstændig kaos. Ja, det er det. Der kom jo, altså, det er ikke så mange millioner, det var, der kom til Hongkong under, det var i 5 oktober måned, der var der jo kinesiske republiks fødselsdag. Der var der var sådan et kæmpe stort miljøshow inde i byen. Det er ikke så mange, der var så mange millioner, der kom til Hongkong den dag fra Kina. Der var væltet ind i busser og metro og fly. Men jeg kan godt forestille mig, de der helligdage, de der ferier der, så Disneyland, de der stængt steder der, det må være frygteligt. Ja, frygteligt. Det er alle har fri samtidig. Det er jo milliarder mennesker, der har ferie samtidig. De skal have ferie der. Altså, vi skal lige være klar til at gå ud af bussen. Den holder ikke længe. Altså ikke måske lige op. Hold da op. Wow.
Og der er juletræer, der er slet ikke set. Det er julemarked. Det er slet ikke set, de her. Er det ikke godt til den til det? Nej. Det er julemarked. Det er slet ikke set. Jeg var inde og se, om jeg kunne købe turen gå til Hongkong. Det kunne man ikke. Så skulle Det har jeg, det har jeg. Hvad? Det har jeg, den her på. Turen gå til Hongkong? Nej, det er faktisk, det er ikke turen godt til. Det er den engelske. Det er The Only Planet, eller Ja, hvad? ja, Hongkong. Ja. Ja, men den er på dansk før. Hvorfor har I ikke lagt den? Den ene er faktisk ikke godt. Har jeg ryddet den blå? Den er bestemt den. Hvordan går det med ham, der bor i lejligheden? Vi har ikke hørt noget fra ham. Udover at i starten, så betalte han ikke husleje. Men det var så fordi, han sendte den til den virksomhed, vi har brugt som bindeled eller hvad det siger. Nå, Ja, så det var lidt panik over, at han ikke lige fik troede, det måske i starten. ja. Så man bare fordi han havde betalt til dem, og ikke til Ja. Men altså, det er ikke hørt noget mere, end ikke, hvad det går. Jeg tror, det går fint. Ja. Det er perfekt. Er det skørt at tænke på, at der bor en anden der? Nej, det synes jeg ikke. Hvornår har hun lejet den til? Det er den første, jeg har. Okay, så den er klar, når hun kommer hjem. Ja. Flyver hun direkte fra Bali? Ja, det er det, jeg har. Okay. Skal de noget mere end Bali, pigerne? Ja, inden det der skal de rejse rundt i Australien. De skal til Perth. Ja. De har jul i Perth. Ja. Og jeg tror også, de tager til... Jeg mener også, de tager til Byron Bay eller sådan noget inden det. Ja. De starter i Sydney, så tror jeg, de tager op ad kysten. Og så flyver de til Perth. Ja. Og holder jul i Perth, og så flyver de til Bali. Hvor lang tid skal I være på Bali? Jeg kommer til at være der faktisk ret lang tid. Jeg skal være der fra 21. Lad os så bestil lige en Johnny. Skal du gøre? Ja, det går, vi gør det så. Det skal du gøre. Også vælg den der 2 overnatninger. Hvornår flyver du på Bali? I sommer? Hvor lang tid er du? Altså, jeg var ikke fan af Bali. Hvad? Jeg var ikke fan af Bali. Jeg var på Bali i 5 dage. Nej, men det er sådan, hvor boede han? Nej, vi tror, vi var 4 dage kun. Men vi boede i Chingu, hvad det hedder? Canggu? Canggu. Ja, men jeg tror også, man skal bo i Uluwatu, har jeg hørt. Ja, og så Uluwatu var vi faktisk ikke nede i, men vi var i... hvad den hedder, den der ligger, du ved, lidt længere oppe, der hvor der sådan er Ubud. ris. Ja, Ubud. Ja. Og vi... Altså, de drenge skal afsted, men de vil meget gerne til Canggu. Jamen, det vil Josefine også virkelig gerne. Ja, men så er Vi fik lige 2 overnatninger der. Ja, vi har lavet en deal, at hvis vi starter 9 dage i Canggu. Nej! Altså, du dør. Du dør. Jeg kan ikke holde 2 dage ud. Ja, men vi skal bare stå på Søsborg. Du dør. Der er ikke noget med vandet, jeg tror, du får rent. Men så er det Du må ikke få noget vand i munden. Ned fra havet af. Der er også meget lort i Ja. der. Ej. Altså, du må ikke bare få lidt vand i munden, så ligger du syg på det. Okay, Du skal ikke være 9 dage. Vi skal holde nytår i... Du skal ikke være 9 dage. Det skal også være næsten 3 måneder, ja. Hvis vi skal være Uluwatu godt, Du skal til Lombok, og du skal til Rinjani for at få et lille afbræk i det der. 9 dage Canggu er fuldstændig... Nej, det skal vi ikke. Altså, det skal vi nu, men det arbejder jeg lige på at lave op. Altså, det er stygt i Canggu. Jeg har jo sagt Uluwatu. Hvorfor er det, I planlægger noget inden? Hvorfor bare tage afsted og sådan? Ja, det er lige sådan. Mange mennesker. Hvis du så kunne lokke de der over og vandre den der tur, hvor Camilla siger... Men altså, det er ret hardcore. Altså, Ja, det er fint. ja, men det var... Altså, Hvor lang tid tager det? man kan enten 2 eller 3. Hvis det er 3 dage eller 2 dage. Altså 2 overnatninger eller... Du siger bare... Rinjani. Forstår til det. R-I-N-J-A-N-I. Men jeg tror, altså, den primære grund til, at vi kommer, det er bare, fordi vi skal surfe. Ja, men det der resten, det var sindssygt fedt, det der resten. Men det kan stille med, der er så mange kolibakterier ud i vandet. De kloakken, det var bare ud. Men resten, det er også ret nice at surfe på Lombok, den kystby, der ligger aller Vi skal nederst. til Lombok. Overhovedet ikke. Nej, vi gider ikke rejse meget rundt, vi vil gerne bare starte med af. Ej, I skal da også til Nusa Penuna og dykke med... Hvad har ja, og Manta Race. Men det ligger ved Bali, eller hvad? Altså Rasmus, Lombok ligger lige... Jeg har lavet Lombok. Ja, men det ligger jo lige ved Bali. Jeg har så lige, vi ved godt. Vi skal da også til Gili, skal vi ikke? Måske en dag, jeg skal ikke sådan rejse. Jeg har ikke set så meget over, at vi vil egentlig bare gerne slappe af. Og så lige, Nej, men man slapper ikke af på Bali, man vi får bare gerne, stress. jeg tror bare gerne, vi vil surfe, og så bare slappe af. Du slapper ikke af i Canggu, man får stress. Ja, jeg har prøvet at sige, men det er en
af drengene havde hørt meget fra nogle venner, der siger, at det var mega fedt i Changgu. Ja, jeg har prøvet at sige, det går vel, de siger det, men... Alle mine venner, der har været i Bali, på Bali, synes, at det var det værste sted, de hovedet andre rejse. Ja, det siger alle. Jeg har ikke hørt det. Det siger alle også mig. Jeg har ikke hørt det, du synes, det var også noget med, at der var udrigsen der sidste år, der også sagde, at man skal bare til Uluwatu. Men Uluwatu er også til stadig nice. Og Rinjani, det skal du gøre. Altså, du kan ikke være der i mere end 2 dage, tror jeg, og du går ud i det gode skidt. Det eneste, der er sjovt, det er, at der er så mange skutter på vejen, at det er sjovt, at du skulle køre sådan et skutterring. Nej, men at selv skulle køre i det, det er det sjove. At du sådan, selv skal sådan, du skal også passe på. Okay. Og så var der nogle, altså sådan, det er også mega dyrt i Canggu. Jeg synes, det mest klamme er, at man ikke kan bade i det vand der. Det synes jeg, Ron, det er det mest klamme. Ja. Hvis du surfer, så hvis du falder i, så skal du lukke munden med det samme. Nej, det kommer man jo ikke til. Nej, og så ligger du bare syg. Og du kan bare blive syg. Så er det bare Bali belly. Og prøv at tænke. Det hedder jo vitterligt, altså det hedder vitterligt Bali belly. Jeg ved godt, at det er en Bali-bump, eller også. Ja, prøv at tænke. Prøv lige tænke. 3 uger i Canggu. Prøv at tænke. Det er jo ikke bakterier. Det er 9 dage i Canggu. Okay, 9 dage. Så er det Uluwatu, og så er det... Uluwatu gad jeg vildt godt til. Det bliver jeg. Prøv at tænke, hvor ulækkert. Prøv at tænke, at man bader i jorden. Det er fandme da klamt. Har vi alt med på det, som jeg ikke. Jeg er sådan lidt stresset det her, synes jeg ikke? Har du alle dine ting? Jeg har alle mine ting. Jeg har alt med. Ja, jeg er vild med guide. Jeg elsker med guide. Century Hong Kong, The Fleming. 下一站是超越港，实行香港酒店、香港分明酒店。
店，一號香港酒店、香港零六同羅灣酒店、會攞街、陽光百貨。Causeway Bay, Sheffield Street, Martin, Legal Hong Kong Hotel, Mountain Place Causeway Bay Hong Kong, Nemo Street, Shopping Departments. 下一站，铜锣湾航街、柏林酒店、富豪香港酒店、小气候香酒店、怡和街。Next stop, Victoria Park, Roswell Park, Hong Kong Central Library. 下一站维多利亚公园、霍利酒店、香港中央图书馆。
下
Thank you. Our country, Victoria, are the Hong Kong. I was Hong Kong native. 下一站，北角码头，香港维港海悦上界酒店，一律斯香港北角酒店。谢。